Det her er mere end bare en simpel fjernbetjening. Det er en gateway. Ved at oprette forbindelse til forskellige apps gennem IoT integration, tilbyder Connects nye og avancerede løsninger. Heating and Cooling Control-appen gør den komplekse indledende opsætning nem at udføre. Svar hurtigt på dine kunders anmodninger. Kæmper du med vedligeholdelse? H&C Diagnostics-appen gør det muligt at diagnostisere fejl udendørs, og gennem Connects kan brugerne visualisere driftsstatusen og diagnostisere fejl selv indendørs. Men det er ikke alt. Med Comfort Cloud kan du justere luftkvaliteten i dit hjem, selv når du er ude. Også i din butik. Du kan opretholde luftkvaliteten, som du vil, hvor som helst og når som helst. Du kan forbedre dine tjenester ved hjælp af Connects and Comfort Cloud. Ved frit at forbinde mennesker og luftkvalitet, vil der opstå nye former for livsstile og forretning. Og du har ikke brug for andet. Connects åbner døren til en ny verden. Panasonic.